Jeg er i gang med min Agnete cardigan fra Petit Knit, og jeg er nu nået dertil i opskriften, hvor at min knapstolper her skal sættes til hvile, og så skal jeg have justeret maskeantallet her på min patent med en masse udtagninger, sådan så at jeg er klar til at strikke rib. Jeg har lige strikket en pind fra vrangsiden af, og er nu klar her til at strikke en pind fra retsiden af. Allerførst så strikker jeg bare lige dobbeltstrik hen over de masker, der ligger her i min knapstolpe. Når jeg har strikket hen over min knapstolpe her, så skal de her masker altså sættes til hvile. Og det kan du enten gøre på en rest garn, eller hvis du har sådan nogle maskewires her, som jeg har, så kan du føre dem hen på sådan en. Sådan der. Så fjerner jeg markøren, den skal jeg nemlig ikke bruge mere, og så skal vi i gang med at lave en masse udtagninger i vores patent her. Vi skal lave udtagning i hver tredje af de her retmasker, og det er lidt forskelligt, hvornår vi skal lave den første udtagning, alt efter størrelse. Jeg skal lave her i den første retmaske, jeg har liggende her. Den første maske på min pind, det er en vrang, så den strikker jeg vrang. Det bliver altså min kantmaske nu. Den næste er en ret, og i min størrelse, der skal jeg allerede lave udtagning i den, og I kan se, at den ligger her med omslag. Så jeg går ind i maske og omslag, tager garnet med igennem, lader masken sidde på, laver et omslag på min højre pind, går ind under maske og omslag igen her, tager garnet med igennem, og lader masken glide af. Så har jeg altså lavet den første udtagning her, og nu skal jeg så gøre det i hver tredje af de her retmasker. Så den næste her, vrang, skal have et omslag og flyttes. Jeg strikker min næste ret almindeligt. Omslag, flyt vrangmasken, strik retmasken almindeligt. Omslag, flyt vrangmasken, og så laver jeg altså udtagning igen her. Og sådan fortsætter jeg, indtil at jeg når ned i den anden ende af mit arbejde. Så har jeg lavet den sidste udtagning, man skulle i min størrelse, og så strikker jeg patent over resten af maskerne her, undtagen den sidste, som jeg bare strikker almindelig vrang, i stedet for at give den et omslag. Så er jeg henne med min sidste knapstolpe her, og den strikker jeg ikke henover, den sætter jeg til hvile nu. Så er begge knapstolper sat til hvile, og jeg er nu klar til at strikke rib her på vrangsiden. Vores kantmasker, altså den første maske på vores pind og den sidste maske, strikkes ret på vrangsiden og vrang på retsiden. Så her på vrangsiden, der strikker jeg den altså bare ret. Og så strikker jeg ellers bare rib over alle masker, og husk her på den første pind, der har du altså nogle masker, der ligger med omslag. Jeg har en her. Den strikker du bare som en helt almindelig maske, hvor du strikker omslaget sammen med masken.